hjertelig velkommen til den her video. Tusind tak, fordi 700 abonnenter her på YouTube. Yay! Jeg synes, det går vildt stærkt. Og jeg er virkelig glad for alle jer, der gider at følge med herude. Men ja, den her video, det bliver hestehacks. Jeg har lavet to andre, og de vil være heroppe i højre hjørne. Det her, det er Winter Edition, så det er nogle tips til her om vinteren. Og at det måske kunne hjælpe lidt på nogle ting, som der er irriterende om vinteren. Jeg synes mange af de her tips, de er rigtig gode, og de rigtig hjælper en. Så ja, jeg håber bare, at I nyder videoen, og så følg med. Selvom det er koldt fingrene om vinteren, så er det alligevel en god idé at tage handskerne af, når du skal rense hår. For så kan du mærke, om hesten den er unaturligt varm, eller om den er hævet ben. Når hesten er kommet ind på folk, kan dens ører godt være kolde, og så kan det være en god idé at klø i hestens ører, så at de bliver varme, og du sætter gang i blodomløbet på dem. Knavs og mudder kan give gnavsår og genere hesten, så vent med at fjerne mudderet til at det er tørt, men I kan også bruge noget vand til at skylle det værste mudder af med. Hvis din hest har en lang hale, så kan det være en rigtig god idé at flette halehestens hale, nu der er mudder ude på folden. For så er det meget lettere, når du skal ride, så er det bare at pille den op, og så når du er færdig med at ride, så er det bare at lave en ny fletning. På den måde undgår du, at der kommer helt vildt meget mudder i hestens hale. Om vinteren kan hesten få nogle gnavsår, eller hårene kan blive slidt af, så kan det være en rigtig god idé at købe en lammeskindsbeskytter til jorden, sådan så jorden ikke slider alle hårene af, der hvor den sidder. Det er en god idé at skridt med skridttæppe, for så holder den din hest varm, og så bliver den også sådan varmet op, mens den ikke laver så meget igen. Om vinteren er det vigtigt, at din hest får vitaminer, så du kan give den gulerødder og æbler, og hvis den har brug for andre, nogle vitamintilskud. Hvis du rider i sne, eller du rider på tur, så kan du smøre din hest hår ind i vaseline eller hårfedt. Så sætter sneen sig ikke fast på hårene, men du skal være opmærksom på, at det ikke er alle hårfedt, som der er beregnet til at komme ind i hårene også. Om vinteren, når nu hestens vand det fryser ud på folden, så kan du smide en gammel gummibold i, så er det øverste vand, når det er frosset, så kan du bare tage gummibolden ud, og så er der et hul, så hesten kan drikke af. Hvis du venter på at blive hentet fra stallen af, eller du venter på din lille færdig med undervisning eller noget, så kan du tage et flistæppe, hvor du pakker dig ind i det, og så er det som et tæppe, som der kan holde dig varmt, så du ikke fryser. Og det er en rigtig god idé, den her. Jeg bruger den tit, når jeg er over i stallen og venter på min veninde. Tusind tak, fordi I gad at se med. Jeg håber, I nåede videoen, og hvis I gjorde, må I gerne give et like, en kommentar og abonnere på min kanal. Og så må jeg også meget gerne følge mig på mine sociale medier, som der står nede i beskrivelsesboksen. Og ellers ses vi bare. Hej!